Hej Jens. Goddag Lars. Jeg skal jo lave et opdigtet onsdag interview med dig. Jeg er vikar for April Lauring, som er opdigtet onsdag præsident. Men hun kan desværre ikke være her. Så jeg har de her spørgsmål, som eleverne har formuleret og gerne vil stille dig. Og så har jeg også fundet et par ekstra. Og så ser vi, hvad vi har tid til. Er det i orden? Ja, det synes jeg er en god idé, Lars. Godt. Og vi skal tale om, om din roman, Gud taler ud, som eleverne har læst, og originaludgaven, den ser så flot ud. Meget flot. Kan du måske sige, hvad det er, der er på forsiden her? Ja, altså det er faktisk det er et fotografi, som jeg har taget ind af vinduet til min forældres hus, faktisk, for det ikke skal være løgn, hvor Gud han boede. Uden de vidste, at du gjorde det? Uden de vidste, at jeg gjorde det. Ja. Nej, han sidder over i sofaen og ser skidskyderne eller sådan noget. Men det er det egentlig spionfokus. Ja, det er totalt spion. Og det var faktisk noget, de der spionbilleder begyndte jeg faktisk på allerede 10 år før de døde. Jeg har været besat af den der død i mange år. Jo. Fordi jeg havde gamle forældre. Det er jo det. Og her er så opdigtet onsdagudgaven her med Aprils smarte og smukke forsiden. Ja, det er faktisk godt, nemlig. Og jeg stiller simpelthen det første elevspørgsmål, som er et voldsomt spørgsmål. Det lyder bare, hvor meget er sandt i din roman? Men det er jo, det synes jeg er et rigtig godt spørgsmål faktisk, fordi sandheden er, at det er jo, på en måde er det, der er nogle af historierne, der er 100% sande, og så er der nogle af dem, der er 100% fup, ikke? Jo. Men man ved ikke, hvorfor nogen der er sande, og nej, nogen der er løgn. Der er jo en scene, hvor min far han lå som min mor ind i redskabsskuret, fordi vi har tabt i fodbold til Sverige. Ja. Det er jo klart, det ville jeg ikke kunne finde på. Det er jo noget, der er sket, det er klart. Altså, han låste den ikke kun ind i redskabsskuddet. Det var mange forskellige steder. Okay. Også i køkkenet. Ja. Men det var ikke kun, når der var fodbold. Det var sådan. Nej. Den er sand. Der er også, den er helt sand. Okay, det er jeg glad for. Den har jeg altid håbet på at være sand. Og det er lidt det samme spørgsmål, de to næste spørgsmål. Det næste er det rigtige situationer for dit og din fars liv, som du har taget udgangspunkt i, eller er det fiktion? Man kan måske tale om det i forhold til processen, når du så skrev den. Hvad var udgangspunktet? Så var det at huske, hvad der var sket, eller var det ligesom at det var jo et eller andet sted at fabulere over det. Det var fabulere over det. Ikke? Altså det var lidt det med at koncentrere sin far på en eller anden måde, ikke? Fordi jeg mener, du har jo også mødt min far. Ja. Og hvis han havde været sådan der, så havde han jo været et fantastisk menneske, kan man sige, ikke? Og et voldsomt menneske også, ikke? Men han var jo også gammel og svag i store dele af sit liv. Ikke? Og jeg tror måske her der ville jeg have ham, mens han virkelig herskede på en eller anden måde. Ja, så koncentreret i en sprint. Og det er klart, og hvad skal man sige, det sprog, han taler i bogen, det har jeg egentlig også tænkt over. Han talte jo heller ikke præcis sådan der, vel? Han var ikke så præcis. Nej. Der var også meget og ting og sager. Ja. Så det er din far koncentreret ja, det i, tror jeg. I en springbønne. I en springbønne, i en Maggi-terning, eller hvad fanden man siger. Og det er sådan en nedslag, ikke? Og dit næste spørgsmål, det lyder så nemlig, er alle situationerne nogen, du selv har oplevet? Det har du så sagt, at det er lidt forskelligt. Mm. Eller nogen af dem nogen, du har fået fortalt af dine forældre. Men det er måske meget godt at sige, om der er nogen af tingene, som ligesom er nogle familiehistorier. Ja, det er der jo. Altså man kan jo sige starten, som den foregår fra 1968 til 2001. Ja. Ikke? Og den åbningsscenen er jo, at vi kører ud i Trigskov i det her flyttebil. Ikke? Og jeg ligger angiveligt i en skuffe, fordi jeg er så lille. Men det kan jeg jo ikke huske. Altså vel. Men det har jeg jo fået genfortalt 1000 gange. Og i virkeligheden, nogle af historierne er også nogle, jeg har fået fortalt af mine storebrødre. Ikke? Altså, ja. På den måde, så bliver de jo mine, fordi jeg putter det ind i bogen. Ja. En del af samme spørgsmål er et spørgsmål til et lille afsnit her på side 100, som du måske kan læse op. Mm. Fordi eleven spørger, hvordan ved du, hvad din far føler? For eksempel på side 100. Okay. Er det det her lille afsnit, du kan lige læse det? Ja. Gud er optaget af sin oprindelse. Han sidder ude i badekarret og ser sin hud ændre farve. Hårene bliver tydeligere i vand, og alting slappes. Gud har før forsøgt sig med kulde, men varmen i et badekar. Det må være sådan, det er at være ufødt. Gud lægger sig ned på siden og føler sig ufødt. Jamen, det ved jeg ikke. Altså, det hvordan ved du det? Jamen, det kunne jeg bare godt. Fordi jeg så utallige gange i min barndom har oplevet ham, specielt når han var bondeangeren og tømmermændsplade, han lå og spillede små roller i badekarret. Okay. Så jeg fornemmede, at det kunne han sagtens have gjort. Ja. Men det er klart, altså det kan godt være, at han ikke tænkte, at han var ufødt. Nej. Men
Men jeg synes, jeg havde ret til at skrive det, fordi han kunne godt finde på at gøre mærkelige ting i det badekar. Ikke? Jo, at var, selvom han var så meget en særling, ikke? Og ligesom også holdt ligesom en særling af værdighed på en eller anden måde, så følte du dig alligevel så tæt på ham, at man nogle gange, især bagefter måske, kunne føles, at der var sådan en helt... Ja, man forstod det. Ligesom, bevidsthed, der rimede. Ja, det var faktisk i virkeligheden på en eller anden måde. Jeg tror faktisk... Ja, jeg følte faktisk, at jeg var min ret til at gøre det, fordi jeg var så meget sammen med ham. Altså, da han blev gammel også, ikke? Altså, de sidste 20 år i hans liv gik vi jo nærmest kun ture hele tiden, ikke? Og jeg kunne ikke engang holde ud at være i Odense og læse, uden at tage hjem 2 uger hver måned, ikke? Det er min gamle kæreste, der satte mig. Du skulle være i nærheden. Jeg skulle være i nærheden, ikke? Og jeg skulle forstå ham, før det var for sent, ikke? Så jeg, på en måde er han bygget ind i mig, altså. Det næste spørgsmål er også et stort spørgsmål. Det lyder, hvorfor er det vigtigt at lave et faderportræt? Jamen altså, for mig at se, så tror jeg, at det er den dybeste grund til, at jeg overhovedet blev forfatter, og for at skrive den bog om ham. Altså, resten af mit liv vil jeg kun lave små mærkelige ting. Nej, det passer ikke, men jeg tror, på det tidspunkt, hvor jeg skrev den, og det kan du også huske, der var jeg jo gået ned med en depression. Jeg kunne ingenting andet end at hyle. Og så kunne jeg bare mærke, at jeg havde skrevet en dankort på ham, hvor der stod Gud taler ud. Ja. Så tænkte jeg, okay, nu har jeg sgu starten på historien om det menneske der, ikke? Som fyldte så meget i mit liv. Og jeg vil sige, nu er jeg sindssygt glad for, at jeg har lavet et portræt af ham, ikke? Fordi det er jo også en, måske også en fartype, der ikke findes mere. Altså, jeg tror, det er en god ting, hvis man kan skrive, så skrive den historie. Men man føler også, når man sådan ligesom kendte dig og fulgte dig, at det også bare var en måde ligesom at... Altså, det var en måde ligesom at få spøgelset på plads på, ikke? Ja, jeg kunne altså, tænke mig. Også fordi han optrådte også i dine tekster på forskellige måder, ikke? Og så jo, han der jo bare ligesom rundt. Fuldstændig. Og måske endnu mere, da han var død. At det var en eller anden måde ligesom at sige fanget på, ja, men lige præcis. Så var spøgelset herinde, ikke? Og så vidste man, hvor man havde det. Ja, men lige præcis. Men og det var også der var også noget helt sådan, hvad hedder sådan noget terapeutisk i det, ikke? Altså, jeg har jo haft mulighed for, efter jeg skrev en bog, fordi den faktisk blev vellykket, ikke? En vellykket farportræt, ikke? Jo, at jeg har kunne snakke det ud, ikke? Jeg har jo fandme været ude 1000 gange og fortælle om den barndom der, ikke? Og det liv. Så på den måde var det vigtigt at skrive. Jo, så er du ligesom blevet ambassadør for din far, men ikke som ligesom, altså ikke som ham, der ligesom sidder ovenpå dig, men ligesom i en ramme, du selv har sat, så han ikke overfalder dig, præcis. Men du ligesom kan sige, hey, se, den er gut. Præcis. Ja. Jamen, og det er også lidt, altså det der er det lykkelige, der er sket, efter jeg har skrevet den bog, det er, at jeg synes, jeg kunne tillade mig at skrive alt, ikke? Fordi jeg ligesom, okay, det er det, han kommer ind, der har nu hørt kanonslaget, ikke? Og nu kan han få lov at skrive frit, ikke? Ja. Før det skrev jeg nok mere sådan, altså, grotesk for at skrive grotesk på en eller anden måde. Det er ligesom rart, at han findes. Ikke? Og, nu indgår han jo altså i den nye bog, Bombay Gryde, mere som litterær figur. Ikke? Altså, ja, den forrige roman. Ja, som jeg har i tasken. Man kunne også spørge, om du har nogen... kunne jeg finde på at spørge? Ja, det er ligesom efterfølgende. Hvor han også er med, hvis man vil høre mere om Gud. Ja, det kan man godt. Altså, han hedder så Uffe i den nye, fordi han er kommet ned på jorden. Men det er til at gennemskue, det er den samme. Det tror jeg. Men jeg tænker, har du nogen i film eller bøger, du har læst eller set, er der nogen yndlingsfædre, du kan komme i tanke om? Det er svært. Altså, jamen, jeg vil sige, som litterære fædre, synes jeg jo... Nå, men jeg tænker bare, nogle figurer i nogle film eller romaner, som er fædre. Altså, med gode? Som har format. Altså, du behøver ikke. Det har jeg sikkert, men jeg kan ikke lige komme på den nu. Jo, måske i virkeligheden faren i... Altså, det var et mærkeligt forbillede, ikke? Men i den mærkelige, sindssyge historie, der hedder Otto et næsehorn, der er en far, som er meget kolerisk og gal. Ja. Men jo også vanvittig på en livsglad måde. Eller sindssyg. Jeg har en stor svaghed for sindssyge væsener. Ikke? Det er også derfor, at Gustav Wieds Knæsted er et held på en eller anden måde. Ikke? Ja. Altså. Så der er et spørgsmål, der lyder, vil du have skrevet det samme, hvis din far var i live? Ville noget have været udelukket helt, eller ville du have inddraget noget andet? Jamen det kan jeg svare helt klart på. Det vil, jeg vil ikke have skrevet bogen, hvis han havde været levende. Nej. Altså, du kan jo huske, vi har kendt hinanden i mange år, at der er mange af mine tidlige noveller, som nærmest er portrætter af ham. Ja. Men de ejer en mærkelig sentimentalitet. Ikke? Og sådan, nu er han her endnu, vi må hellere skrive det så mærkeligt som muligt. Ikke?
Altså, man kan lave et mere rent snit, når folk er døde. Min mor var også død, kan man sige, på det tidspunkt. Ja. Og hun ville nok have... Hun var nok faldet død om, hvis hun havde noget at læse den, ikke? Men hvad tror du så, at din far ville have syntes om den? Jeg tror, min far... Altså, eller hvad han synes om den deroppe, hvor ja, han... Ja, for han er deroppe. Vi må formode, at han har ja, men det tror man, han er. Jeg tror, ved du hvad, jeg tror, han er ved at være meget tilfreds, faktisk. Ja, ikke? Og jeg tror også, han vil synes, han er mere samlet, end han var. Altså, ja. Faktisk. Altså, det er faktisk sjovt. Det er jeg enig med dig i. Jeg tror, han ville synes, det var et fedt portræt. Ja. Altså. Altså, at hvis man endelig skulle, altså, blive evig og mytologisere, så er det ligesom et godt bud på det. Jamen også fordi, man kunne, altså også... Altså, her er jo Gud for fanden, ikke? Ja. Altså, i stedet, det kan man sige, altså, det er meget okay. Og i stedet for også, altså, man kunne sagtens have lavet sådan, åh, hvor er det trist, det hele, hvor er det synd, hvor er det tragisk, og det skal han have at vide, ikke? Men, men sådan et portræt har jeg ikke lyst til at lave. Nej. Det er jo også en hyldest, ikke? Det er jo en hyldest til ham. Lige på en måde. Altså, et menneske på godt og ondt, eller hvad fanden hedder sådan noget. Også fordi, hvordan ville han selv have skrevet den? Han havde jo en drøm om at... skrive nok mere om at skrive digte i virkeligheden. Ja, det tror jeg, som sjæde-agtigt. Altså, han var jo besat af herværk, ikke? Tom Christensens herværk. Ikke? Så på signingsvis er det jo... Jeg kan heller ikke udelukke, at ham der Ole Jastrag fra herværk har jo sikkert også fyldt i mit hoved, da jeg skrev det på en eller anden måde. Ikke? Fordi det blev læst op derhjemme. Ikke? Og sådan noget, ikke? Ja. Men det kan godt være, min far han ville... Jeg har jo faktisk lidt tænkt på, at jeg godt kunne tænke mig at skrive en bog om Gud som ung. Ja. Altså København altså, i 50'erne. Ikke? Hvor han netop var, altså havde lidt en idé om at være en digterspiger. Ja, ja, præcis. Så. Og hvor han ikke havde nået frem til det der underlige, altså det der dominante væsen, som han blev. Altså, det kunne være spændende. Det var en søgende sjæl. Søgende sjæl, kostskoledreng. Ja. Ikke? Altså. Ja. Der kommer et spørgsmål her, der lyder. Hvordan var din fars opvækst, og har det påvirket hans måde at opdrage jer? Det er der nok ikke nogen tvivl om. Altså, min far var jo en pæn borgerlig slægt. Altså, min farfar var stationsforstander i Præstø, og blev så borgmester sidenhen, så han gik jo den der klassiske, altså, at det gik ham bedre og bedre i livet. Og min far var så meget intelligent i folkeskolen, fik jeg at vide, og så sendte de ham på Kærløsholm Kostskole på dispensation. Altså, fordi de havde ikke råd til at have ham. Nå, okay. Men han var så lynende en duks. Ja, simpelthen. Altså, han kom hjem i ferien, hvis han havde karakter lå over 11, eller hvad det var, ikke? Eller hvad det var. Ja. Og det var jo hårdt, ikke? Jo. Og som 7 år, ikke? Så, og det der kostskoleliv, det sad jo i ham resten af livet, altså. Og så tog han lang, han tog mange universitetsuddannelser, eller halve universitetsuddannelser. Ja. Han læste medicin, jura. Okay. Ja. Jura læste han faktisk sammen med Simon Spies. Ja. Påstår han. Ja. Påstår han, ikke? Ja. Det skiftede meget. Han fandt for mange løgne i historien. Jeg tror, at det der med, at han var hjemmefra, han jo boede på kostskole, fra han var 7 til 18 år, det tror jeg ikke havde været, altså, var godt for ham. Nej. Altså, når vi var på besøg i Præstø, for eksempel, også som voksen, ikke? Ja. Så sagde han jo aldrig du til min farfar. Det var sådan de og ved far, altså sådan en tredje person på en eller anden mærkelig måde. Og det kan jeg huske, det undrede mig meget. Men det er jo mærkeligt, at når han så kommer hjem og er søn, så bliver han pludselig det barn, han var. Ja. Så det var meget altså, fantastisk at se. Men hvad var spørgsmålet egentlig? Det var, om det havde påvirket hans måde at opdrage jer på. Jamen, det tror jeg, det har. Altså også, altså det der med, at han mente jo ikke, at jeg skulle leve som digter. Altså, det kunne man ikke. Altså, det var simpelthen fallit. Hvis først der kommer en digter i familien, så går det galt, ikke? Det er den klassiske, ikke? Så han mente, at jeg skulle tage en uddannelse på universitetet, ikke? Og i militæret også. Ikke? Det er sådan noget, virkelig sådan noget god dansk opdragelse. Ikke? Men det er lidt absurd, fordi han var jo selv en boheme. Ikke? Altså, jo, jeg tænker meget, at den der underlige dobbelthed, der var ikke i forhold til at være altså ekscentriker, ikke? Altså også jo der på et tidspunkt simpelthen altså melde sig ud af verden, ikke? Og så samtidig være sådan af den gamle verden, ikke? Ja, og have sådan en idé om sådan nogle... Ja, det er faktisk rigtigt. Her ideal, ja. Jo, og det der med, altså han tog jo også uddannelsen som psykolog, som jo var en rigtig hippie uddannelse dengang. Ja. Altså, men når man ser de opgaver, han skrev, jeg har jo fundet nogle, ikke, så er det jo virkelig pænt og ordentligt, og med ordentlig margin og sådan noget. Men når han så kom hjem, så kom boheme-livet frem, eller det der hippie-liv i virkeligheden. Og det vil også være noget af det, der har ligesom været... både det fine, men forvirrende for jer børn også, ikke? Altså, der har været den der dobbelthed af kaos og orden på en måde, der, som et
som et barn måske kan have svært ved at gennemskue. Det er fuldstændig rigtigt. Altså. Ja, det var som om, at når han tog sig sammen, så tog han sig virkelig sammen. Ikke? Og så blev det faktisk lidt uhyggeligt for os. Ikke? Altså, ja, så var det sådan. Det fuldstændig. Ikke? Ja. Altså. Og det der med, at han havde det der underlige ude i gangen, skulle alle de der billeder hænge af. Altså, det var ikke billeder, hvor vi ligesom var fri og sad i haven. Nej. Det var billeder, når vi var i militæret og i uniform. Ja. Altså, det var uniform. Så det er rigtigt, at han var fanget ind i sådan en underlig. Ja, sådan før 2. verdenskrig-agtigt borgerligt liv på en eller anden måde. Altså. Jo, ligesom være dobbelt gammeldags. Ja. Ikke? Altså både være en gammeldags boheme på en eller anden måde, ikke? Men også være sådan en gammeldags patriark. Ikke? Jo, ja. Også det har man jo dybest set. I forhold til, at udenom jeg var 70'erne og 60'erne. Mm. Og det kom ind. Det var absurd, ikke? Fordi det kom jo ind 70'erne, han hørte jo Trille Hej Søster. Ja. Men kønsrollerne var jo ekstremt mandsjuvenistisk, ikke? Altså, der må gerne være kønsfrigørelse, det forstod han godt, poetisk. Men det skulle bare ikke foregå i hans hjem. Nej, det var kun hertil. Og meget mærkeligt, faktisk. Ja. Et spor i sandet. Så er der et spørgsmål, der lyder, hvis din far ikke havde ændret sig efter sin pension, som jo meget klart markeret i bogen, at det sker, ville du så have følt sådan om din far, som du gør nu? Nej, det ville jeg jo nok ikke. Altså, så ville det have været. Jeg ved faktisk ikke, om jeg vil skrive bogen så. Altså, fordi det er jo også en del af min strategi som forfatter. Jeg gider ikke lave bøger, der er altså, tragiske kun. Altså, han var jo et menneske på godt. Jamen, så ville det heller ikke være ved det der venskab. Nej, altså, som man også kan mærke her, ikke? Man kan jo mærke partnerskab, ja, partnerskab, ikke? Mellem drengen og manden, ja. Der, som ligesom. Nej, og til sidst havde han jo heller ikke noget sprog, så talte jeg jo for ham. Altså, det er jo absurd. Der, hvor han var 60 og skulle holde det der tale til sin gode veninde, Fanny Løve. Ja. Det tror jeg slet ikke, du kender historien. Så man havde ikke nogen stemme. Nej. Og så aftalte vi, at han skulle mime sin tale, og så læste jeg højt under et håndklæde bag ved ham. Så det var sådan, altså, på den måde kom det jo. Han, og det er en rigtig historie. Det er en sand historie. Ja. Han flyttede over i mig, skrev han faktisk. Jeg tror også, den er skrevet, den er bare ikke med i bogen. Ja. Nej. Den findes et sted. Nej, jeg tror, det kan jeg også se. Altså, jeg har jo 3 storebrødre, og Martin og Christian har meget større had og vrede mod ham. Ikke? Ja. Og Niels havde egentlig også, ikke, fordi Niels blev sendt, altså min lidt større storebror blev sendt på en specialopdragelseskole, fordi de sagde, at han havde damp. Ikke? Men, okay. Men han blev faktisk fjernet, fordi at uff drak for meget, til at der var over hjemme. Altså, det bliver så privat igen, ikke? Det er godt, at jeg ikke vidste det på det tidspunkt. Ja. Men altså, det er jo sjovt, at man kan vokse op i den samme familie, og så har man et helt andet billede, ikke? Men det var, fordi jeg ikke gik i krig med ham. Jeg blev ven. Ja, kompagniskab. Ja, fuldstændig. Ikke? Altså, turban og søn. Turban og søn, præcis. Ikke? Ja. Så er der et lidt svært spørgsmål her, som jeg tror hentyder til et interview, som eleverne har læst fra Politiken, Carsten Andersen lavede samtidig. Mm-hmm. Men spørgsmålet lyder, hvorfor er der forskel i den måde, du fremstiller din far på i interviewet og i bogen? Det er fandme et godt spørgsmål. Altså, der sker jo også noget mærkeligt noget, at når en bog er skrevet, så bliver den støbt på en eller anden måde. Ja. Men ens far ændrer, altså, han ændrer sig, bliver ved med at ændre sig ind i ens erindring, ikke? Så jeg tror måske, der sker noget der. Der bliver en forskydning. Ja, men der var måske også netop bare gennem bogen en licens til at tale frit så på en eller anden måde. Ja, men der var jo sådan et interview før bogen i Weekendavisen, ja, som på mange måder var afgørende for det, fordi det var så en journalist, Henning Thøresen, som en sær gammel fordrukken gut, der ligesom havde en eller anden mærke. Ja, han forstod hypnotiserende evne. Og der fandtes bogen jo ikke, vel? Altså, men han fik jo dig til at fortælle om din far på en måde, som du ikke havde gjort. Men fuldstændig. Heller ikke over for mig. Nej, det var bogen ikke skrevet. Det tror jeg da ikke. Altså, men det er i virkeligheden, man kan også godt spørge og sige det på en anden måde. Jeg har aldrig talt særlig godt med Carsten Andersen, faktisk. Nej. Det er som om, han forstår én ting, men jeg siger noget andet. Og det er et problem. Ja. Altså, men der er jo også forskel. Altså, jeg tror nogle gange, så kan jeg mærke, at jeg er på vagt for at værne om min fars minde. Ja. Men i den her bog har jeg ikke været på vagt, så har jeg bare skrevet. Altså. Ja. Så,
Men måske... Ja, men det tror jeg meget rigtigt, ikke? At bogen, det er ligesom, der skal bogen være præcis og sand. Ja. Men når du så bliver, men så kan du bare have netop, altså have loyalitet i forskellig grad i forhold til din far, når du taler med folk, ikke? Og nogle gange kan du ligesom, ja, men det var også hårdt at tænke og sige, andre gange, sådan kan jeg også mærke, når jeg taler med dig om ham, ikke? Så er det ligesom, nej, det hele var godt. Det var ren idyl, ikke? Og så andre gange kan der pludselig ligesom proppe folk op, ikke? Men det er jo det fine ved at have, altså, have bogen, fordi der skal du ikke tage hen, der skal du ikke sidde og være... Altså, tale med nogen, der skal du bare ligesom... Lige præcis. Og det er jo det, der... Mane ham frem. Ja, mane ham frem, nemlig. Ja. Jeg synes egentlig også, det er det, der er lykkeligt ved litteraturen, når det fungerer. At den er begge dele. Altså, det er jo begge dele. Altså, et menneske er jo ikke... Det kan godt være, det er én ting den ene dag, men anden ting den anden dag. Også selvom de er døde. Altså, de lever videre egentlig også på en anden. Og det kan han jo få lov til i bogen, ikke? Fordi så bladrer man. Ja, så bladrer man. Og så er der et nyt. Ja, sådan væk. Et nyt. I øvrigt er det en god måde at skrive om et helt liv på, ikke? Fordi man kan godt blive rigtig træt, hvis det skal være 40 sider om en 20-årig mand, ikke? Men det bringer os faktisk frem til det næste spørgsmål, som er, hvorfor er bogen delt op i så mange små afsnit? Altså den her måde, den ser ud på, som i forhold til almindelige romaner, som har nogle kapitler, der sådan er 3 eller 4 eller 20 sider, så er det de her små tekster. Hvorfor skulle det være sådan? Du var lidt inde på det nu, at det ligesom... Så det der, men det var jo den eneste måde, jeg kunne skrive den bog på det tidspunkt. Jeg havde ikke kræfter til mere. Når jeg havde skrevet 2, så sad jeg flæbet. Og når jeg havde skrevet 4, begyndte jeg at le. Og så begyndte jeg at kunne mærke, at så blev dagen manieret. Så var det ligesom, så begynder der at være flip i det. Men jeg tror faktisk, det har noget at gøre med, at jeg havde ikke skrevet nogen romaner på det tidspunkt. Det var den eneste måde, jeg kunne snyde mig selv på at lave en roman, faktisk. Ikke? Jeg siger, okay, jeg kan godt bare lave nogle små historier, det er fint. Og så samlede det jo det hele til sidst. Så det var sådan en snydesmutvej på den måde. Ja, og så måske også, altså jeg er jo oprindelig digter, ikke? Altså, og jeg elsker sprog og blomster, og hvad ved jeg. Ja. Men det er jo meget fedt at koncentrere sig på nogle små firkanter. Ja. En god måde at undgå udskridninger. Ja, og kedsomlighed. Ja, og kedsomlighed. Altså, både for læserne og en selv, kan man sige. Ikke? Ja. Altså, get to the... Ja, kom til sagen, ikke? Og... Selvom sagen er fuldstændig sær og mærkelig og langt ude, så skal den stadigvæk være præcis på en eller anden måde. Og jamen, jeg tænker, Gud han... Altså, Gud han behøver jo heller ikke at bruge flere sider på at sige det, han vil sige. Det er jo meget enkelt. Der ligger så Gud, men der plejer bare ligesom at komme en stentavle, ikke? Eller sådan bare lige en... Ja, altså, han skaber en kort replik med tordenryst, ikke? Ja. Og det var faktisk meget befriende. Slå din søn ihjel. Ja, altså, sådan, ikke? og de 700 andre, ikke? Ja, præcis. Men så man kunne måske spørge netop i forhold til dit forfatterskab, og du har været lidt inde på det, både i forhold til ligesom at få lov til at skrive romaner, men man kan godt sige, hvad den har betydet for dit forfatterskab. Jamen. Også i forhold til, ligesom, hvor at det jo blev en bestseller, ikke? At folk har været så glade for den. Ikke? Altså, så hvordan synes du, den er, når du nu sidder i Korsør inde i dit skriveværelse? Hvordan spørger den så i dig? Er det ligesom følelsen af, at det er noget, man er kommet videre fra, og den har sendt dig videre, eller er det ligesom, at jamen, jeg synes ikke, jeg er færdig. Du bør skrive en til, eller nej, men jeg i virkeligheden har jeg lidt det der med, at jeg er lidt bange for at skrive en til, altså fordi det vil være synd, hvis det tager altså, kvaliteten fra den første. Ikke? Jo. Men på den anden side har jeg sådan, jeg lavede mærke til, da Husets Teater skulle dramatisere Gud taler ud, ikke? Eller bogen, at jeg synes, der manglede nogle tekster. Ja. Og så kunne jeg ikke lade at lave 3, og det foregik jo på ingen tid. Ja. Så på den måde, altså normalt, når man har lavet en bog, altså for det med Bombay-bryde, så går formen i stykker, og så kan man ikke bruge den igen. Men det kan man altså lige præcis med ham der. Så man siger, der er sådan ligesom en eller anden gudmaskine, som bare ligesom står og... brummer. Og brummer. Ja. Og så kan der være andre projekter, hvor Gud, altså din far, indgår i, som den her projekt, din seneste bog, luskefise fortællinger, ikke? Hvor dine forældre også er med, som er nogle andre projekter, der skal skrives på en anden måde. Mm. Men der findes ligesom en gudmaskine. Ja, det gør der faktisk. Det gør. Ja, og der findes også... altså, det er lidt mærkeligt, for jeg har en følelse af, når jeg skriver den der, selvom det er det mest allegoriske, jeg har skrevet, så er det sådan, at jeg taler rent. Ikke? Ja. Altså, det kan man godt nogle gange føle, når man sidder med store romaner og sådan... Ja. Altså, man laver alle mulige digressioner og ting. Altså, ja. Det kan man også på det der. Men når du har så lidt plads, så bliver det koncentrat. Ikke? Ja. Det er rigtigt. Der findes en gudmaskine, det er meget spændende. Og spytter tavler ud. Ja.
Så spørger en elev, har du selv set teaterudgaven af Gud tæller ud, og var den tro mod din opfattelse af din egen bog? Ja, så det, jeg synes, det er lidt interessant. Jeg har set forestillingen 4 gange nu, og det er en forskellig forestilling hver eneste gang. Og det afhænger af Mads Willes og ham bliver Peppe Risenfors ting. Så Mads Wille er ham, der spiller både spiller dig og din far. Ja, ja, præcis. Og, jeg synes, og så der er en hyggepianist ved siden af. Der synger sådan en Strindberg-sang og sådan noget. Og akkompagnerer. Ja. Altså, jeg synes, den er meget tro mod det. Ja. Ja, måske synes jeg, at deres udvalg, de har jo valgt tekster ud, ja, gør portrættet mørkere, okay, end jeg har skrevet. Ja. Altså, okay. Men på den anden side kan jeg jo godt høre, det er jo min tekst, som han læser op. Og jeg kan godt se, når man ikke har mit mærkelige trang til formidlende svenske damestemmer og sådan noget, ja, så er det en barsk bog. Altså, og det er jo sådan set meget fedt at se. Ja, ikke? At, ja, så på en måde så teaterforestillingen simpelthen også bare en mørkere læsning af bogen, ja, end du selv kan formå. Ikke? Ja, ja, altså, så det er en, altså, den måde, de viser din bog på, er også i bogen på en eller anden måde. Jamen det er den. Jo, men de er så bare gået vejen af mørket, ja, ikke, på en eller anden og det er, så, det er jo så bare sjældent at få præsenteret en anden læsning på, ligesom, på sådan en dramatiseret levende måde. For ellers synes jeg jo netop, det har været meget slående, når man har talt med folk, der har læst din bog, at folk er altid meget glade for den, men de kan være det på forskellige måder, ikke? At folk kan synes, at det er en, nå, hvor har du haft det hårdt, og sådan noget, ikke? Og andre synes bare, altså vælter om at grine, ikke? Og synes, det er det sjoveste, der er skrevet nogensinde, ikke? Altså, og det er jo det afhænger af din egen fyldningsfejl. Det er sådan en mærkelig forvandlingskugle af en bog, ikke? For læseren. Men det er også fordi, den er skrevet så allegorisk, ikke? Ja. Altså, du læser dig selv ind. Der er meget plads til at læse sig selv ind, når der står så lidt tekst. Hvad mener du, når du siger allegorisk? Bare for at forklare det. Nå, men altså, det der med, at jeg bruger Gud, det der, Gud bærer ingenting, bortset fra selve jorden. Bruger Gud. Ja, altså, ja, og de der underlige bibelske refrænger og sådan noget. Ja, altså, det bliver sådan en fabel. En fabel, det er måske dårligt at sige allegorisk. Nej. Fabel nej, det, om en far, ikke? Ja. Men jeg vil sige, det er meget sjovt, fordi jeg har lige været over at se den på Momentum, teater Momentum i Odense. Ja, forestilling. Og der kom folk hen bagefter og sagde, åh, kæft, hvor var det da en fantastisk barndom, du har haft med. Hvorimod i Svendborg, der var sådan en knudet stemme, og så var der sådan en fyr, der var sådan en frådende arse i, hvordan kan du tillade dig at skildre en barndom, der er så brutal og uhyggelig med humor? Hvad er meningen? Det er... Som er anfægtet. Ja, anfægtet. Ja. Men det afhænger af øjnene og ser, ikke? Og det er lykken ved det, synes jeg. Ja. Det er lykkes. Måske også, den er skrevet i en tilstand, hvor jeg ikke var blevet klog på ham på en eller anden måde. Nu har jeg gået til psykolog i 1000 år, ikke? Og det var blevet en anden bog i dag. Ikke? Og der er jo sådan en smuk figur, som hedder, at det jo på mange måder var sådan et helt enormt privat projekt, ikke? Og nødvendigt projekt, ikke? Og terapeutisk projekt. Ikke? Som, altså, du tænkte jo ikke det her som en folkelig bog, nej, eller noget som helst, eller en reklamekampagne for din far, eller et eller andet. Det var simpelthen, den her bog skal skrives, og så er der jo bare en smuk paradoxal effekt i, at det nok er den af dine bøger, som flest kan og vil læse af forskellige mennesker. Ikke? Altså, ja, og i virkeligheden er det også, er det jo den bog, jeg har skrevet, som kommer tættest på hovedstolen, som det hedder. Ikke? Altså, tættest på det, inderst, hvad der var. Knuderne inderst. Ja. Og det er faktisk, men det er jo interessant, synes jeg faktisk, at bøger, der bliver skrevet, som tilsyneladende er meget private, de kan faktisk vise sig at være ekstremt offentlige, eller, fordi alle kan læse sig selv ind. Ja. Og jeg tænker også, det har vi så også talt om lidt, at det er også en meget lykkelig forløsende oplevelse for dig på en eller anden måde. Ikke? Altså netop fordi, at du ikke har forsøgt at love for nogen med det. Ikke? Hverken for ham, din far, eller for folk. Ikke? Så det der med, at den kommer ud og lever og findes, ikke? Så er han derude, ligesom warts and all, med vorter og det hele. Han havde en fantastisk vort på næsen. Mange vorter, ikke? Altså, men han er derude, ikke? Som ret fantastisk, vital og autonom fyr, ikke? Ja. På det er, men det er faktisk lidt mærkeligt, ikke? Fordi jeg synes faktisk, det er sindssygt underligt at komme til sådan noget teater noget, og høre skuespilleren, der nu har spillet min far 80 forestillinger, kender ham bedre, end jeg gør. Ja. Fordi for det er jo længere til lang tid siden. Ja, ind under huden. Altså, det er faktisk noget mærkeligt noget. Altså, at ens stendøde far bliver offentlig eje, det er fandme mærkeligt. Altså. Nu må vi tilbage til spørgsmålet, for vi kommer til at sidde og sludre her. Jeg har hørt rygter om, at der måske kommer en filmatisering af Gud tæller ud. Ja. Er der noget om det? Det er faktisk rigtigt. Der er et lille filmselskab, Toolbox-film, der satte sig for at filmatisere den faktisk. Ja. Og det er jo de samme, der også instruerede, hvad hedder han,
Erling Jebsens kunsten at græde i kor, okay. Og sådan noget, som er gået... Og det vil sige, der er gode odds for... Ja, det er jeg, og jeg ved, de er langt. Det er så Bo H. Hansen, der dramatiserer den, havde han sagt. Ja. Gør den filmegnet, ikke? Nemlig, altså. som er god til... Han er faktisk sindssygt. Ja. Jeg er meget tryg med Bo H. Hansen. Skrev Jesus og Josefine. Ja. Ja. Og de skrigende halse. Og de skrigende. Den skal I se. Ja. Så kommer der nogle store spørgsmål her til sidst. Hvad inspirerer dig til at skrive? Ikke bare den her bog, men... Hvad får dig i gang med en tekst? Men det er jo lidt interessant. Lige nu sidder jeg med en bog om en elektriker, ja. Som mister sit arbejde. Og der kan jeg huske, at der var det, der satte mig i gang. Det var faktisk, at jeg kom til at gå ind på det på Elforbundets hjemmeside og læse om elektriker og elektrikervittigheder, tror jeg det var. Ja. Sådan nogle små ting kan jeg finde på. Ikke? Og så lige nu sidder hovedpersonen meget optaget af ting, der sker i avisen. Altså nyheder og sådan noget. Altså nogle gange kan jeg godt lide at aflure formen og så bruge den i en bog. Sådan nogle ting. Og så kan det inspirere mig. Altså det, der inspirerer mig mest, det er at kigge på mennesker. Altså, ja. Og gå rundt og forestille mig, hvem de er i virkeligheden. Ja. Jeg er jo vokset op med den her barndom, hvor vi gik den samme tur hver dag nærmest, når jeg var hjemme, indtil jeg var 32 cirka. Og så kiggede vi på de mennesker, der kørte forbi på deres knaller og sådan noget. Og så fandt vi på historier om dem. Og nogle gange kom de så hen og sagde hej, og så var de slet ikke de mennesker alligevel, hvilket skuffede os meget. Ikke? Så klart. Kørte de jo igen, så kunne vi fortælle videre. Du er også meget, fordi du har mange jobs, og du bor ude for København, så du er også meget togskrivende. Det tænker jeg også må være sådan en særlig summen i de der tog, som ligesom... Ja, hvor mennesker kommer og går. ...bliver til en mumlen, som... Men det er faktisk... Det er faktisk. Fordi andre mennesker vil være helt ude af stand til at skrive tog, ikke? Men det kan du godt. Jamen, jeg synes, det må betyde noget med, at uroen også ligesom... Ja. Det er, gør noget godt. Men det er jo i virkeligheden det, hvad der er inspirerende. Det der, fordi jeg har faktisk fundet ud af, i dag har jeg jo, fordi jeg har hele dagen, fordi jeg skal ind og læse op på Øverste Kirurgiske i aften. Ja. Der har jeg løst med at skrive et kapitel til Slagterkone. Okay. Det har jeg jo ikke gjort flere måneder. Ja, som er den roman, ja, om elektrikeren, du sidder og skriver på. Ja. Dels for at have noget at læse op i aften, men også fordi der hele tiden er uro. Ja. Så, og sådan er det også i togene. Det er fantastisk. Altså. Ja. Så der er et spørgsmål, der lyder, hvad læser du i din fritid? Jamen, det ved du godt. Jeg læser mange historiske bøger, ja. Og gerne om nazismen, altså gerne om sådan historiske værker om 2. verdenskrig, krig i det hele taget. Det er jeg meget besat af. Hvorfor? Jamen, jeg synes, det er spændende, at det er noget, der er overstået, men som har været vildt uhyggeligt. Altså, ja. Jeg synes, historie er... Jeg kan godt lide at læse faktabøger på en eller anden måde. Ja. Altså, hvor folk ikke prøver at skrive det poetisk eller noget som helst. Men er det fordi, at fantasien også ligesom... Og jeg har regulerende raser så voldsomt i dig, ikke? Altså, al virkelighed, du selv skal processere, måske faktisk næsten med undtagelse af den her bog, ikke? Det har det jo med ligesom at blive vendt på hovedet, ja. og klædt ud, ja. og få bjæller på, ja, ja, og mærkelige dragter, ikke? Men til de der historiske romaner, det er ligesom, ja. det er rå, forfærdelig virkelighed. Ja, det er det, og jeg kan også godt lide, jeg ved ikke, hvad det er, men det er jo... Men jeg tror måske også, problemet er, at jeg er faktisk begyndt at læse litteratur. Ikke? Det er jo ikke løgn, at indtil jeg var 14 eller sådan noget, havde jeg nærmest kun læst Kim-bøgerne. Vel? Men i mine senere år er jeg faktisk begyndt at nyde at læse klassikere. Ikke? Altså ja. Dostojevski og sådan ting. Ja. Og for første gang har jeg fundet ud af, at jeg faktisk godt kan læse det, uden at blive mere inspireret end som så. Nej. Altså, det er fedt at læse. Hvor bogen får lov til at dominere, og du ikke bare får lyst til ja, ja, men det er jo det, og overdøve den. Ja. Det er jo derfor, jeg ikke får læst særlig meget nutidig dansk litteratur. Ikke? Fordi det går da ikke, hvis der pludselig er en sætning fra. Nej, du bliver nødt til at lave en, der er bedre. Ja, ja, konkurrence. Eller simpelthen bare få den, få den overskygget. Ja, men det er nok det sædvanlige, det der, ikke? Altså, hvis du går til fodbold på professionel plan, så spiller du ikke fodbold i fritiden. Altså. Ja. Jo, altså... Jo, så... Det er der måske nogen, der gør. Nogen, der gør. Men det er så ikke dit tag. Ja. Og jeg foretrækker historiske. Ja, det gør jeg. Så er der det sidste spørgsmål, som lyder... Hvorfor er du gået med til at være med i Opdigtet onsdag? Det er jo simpelthen, fordi tirsdag er for virkelig. Ja. Ikke? Nej, det er også fordi, at jeg synes, det er spændende. Jeg synes det faktisk, det er lidt spændende, at der er nogle elever, der skal sidde og arbejde med min bog. Og jeg synes for eksempel også, at der er kommet gode spørgsmål ud af det. Altså, jeg kan da heller ikke lade være at tænke, nu hvor vi har siddet og snakket en halv time, at der faktisk er nogle af de svar, jeg kan bruge en anden dag, når jeg skal ud og læse op af den. Altså, ja. Jeg synes, det er spændende. Det er spændende, at en bog lever så lang tid efter, den er skrevet. Altså. Og det må også være mærkeligt, altså, og forunderligt, men det er jo så det, du møder, altså, at,
at unge mennesker læser bogen, ikke? Mm. Altså, at din far ligesom, for dem må han være endnu mere eksotisk, ikke? Jamen, det tror jeg, end, jo, og, end han har været for dig, ikke? Jo, og mærkeligt, altså, der er jo masser, masser af markører af tid, for eksempel det der tog. Folk tror, unge mennesker i dag, de tror, at det er i Tyskland, det foregår, fordi der er spisevogne og sådan noget. Ikke? Nå, men altså de der markører, som vi godt kan genkende, ikke? Men som unge mennesker ikke har den samme, de har jo ikke den samme tids... Nej. Hvad hedder det? Hvad hedder det? Lokation eller sådan noget. Ja. Men de læser jo også, men det er jo fantastisk, ja, at når man så kommer ud og læser op af den, så er det gudskelov ikke min far, det handler om. Skulle lige så godt, det minder fandme om Onkel Knud. Ja, ja. Eller min bedste far. At folk har deres egne guder, de har deres egne viser guder. Det sig så. Deres egne tragedier, deres egne lykkelige galninge. Det var godt. Så stopper vi der. Tak skal du have, Jens. Hvor hyggeligt, Lars. Inden vi kunne ses. Nemlig, ja. Skal ud og have en øl? Ja. Det synes jeg. Okay, godt.